Velkommen til E-Gastro. Jeg hedder Thomas fra E-Gastro. Jeg har Tony og Julius Eriksen fra Ryghus. Ja. Goddag og velkommen. Vi skal lave en lille video her, hvor vi skal snakke lidt om vores juleøl. Vi skal snakke lidt om vores samarbejde. E-Gastro har været i gang hvor lang tid? I et år. Vi startede for i disse uger her, der er det et år siden vi startede. Og vores gode samarbejde med Julius Eriksen fra Ryghus startede for 6 måneder siden. Ja. Det har været lidt et tilfældighed, at vi er kommet ind i E-Gastro. Jeg vil sige, at vi har været rigtig glade for samarbejdet. Vi kan se, at der sker noget på hjemmesiden. Folk kommenterer på de videoer, vi har lavet, og vi kan se på salget af øllet, at det går rigtig, rigtig godt. Så vi ser frem til fremtidigt samarbejde, også til næste år. Og vi kan jo kun gisne om, hvad det nye år, det vil bringe af spændende ting at sige for E-Gastro og Julius Eriksen. Det ser jo ud, at vores kunder er interesserede, når vi er inde og købe de gode varer fra Slagter Mortensen og Ostehuset, og de alle de andre spiller på, så tager vi lige lidt ekstra øl med, og det breder ud af ja. Bestemt. Godt. Og det er vi jo rigtig glade for. Det er jo sådan set derfor, vi er her, kan man sige, et eller andet sted. Thomas, jeg har hørt lille. Ja, han har juleand, det er det selvfølgelig ikke, men en pipfugl synger om, at der kommer et tilbud fra E-Gastro. Ja. Tilbuddet er, at alle, der bestiller varer hos os inden 1. december, der vil vi sende en halv liter julebrygbær, helt uden regnet. Vi laver ikke nogen minimumskøb, så alle, der lægger varer i kurven inden 1. december, de vil modtage øl her. Fantastisk. Ja. Skal vi skåle på det tilbud, og så skåle julen ind med hinanden og fremtidig samarbejde? Ja. Er det den her? Vi tager den. Men kan du fortælle lidt om øllet? Jamen altså, det her det er jo vores juleøl, Ludvigs jul. Brygget på en belgisk klostergær. Ikke at det skal være fancy eller noget som helst. Men det giver en rigtig god smag. Og jeg vil sige det sådan, at den øl her er dejligt stille og rolig og afdæmpet. Tendensen inden for dansk julebryg har været, at man kan putte praktisk talt hvad som helst i en juleøl. Et halvt juletræ, nogle pebernødder, kardemomme, hvad man stjerne anis, hvad man har lyst til. Her hos os, der har vi puttet en lille smule nilliga i. Det er lige inden at koge i karret i 20 minutter. Det vil sige, at vi får en øl, der er meget, meget afdæmpet. Flot farve, rigtig god smag og fantastisk duft. Og så passer den perfekt til det danske julebord. Det kolde, såvel som det varme. Vi må jo sige, at nu vi har været hele turen rundt, der er jo 9 forskellige øl i programmet, og det her det er så den 10. øl. Vi havde jo så sæsonøl, så det er en stor succes, men nu kommer øl her, og det passer jo perfekt sammen med de andre øl. Det vil jeg sige, ja. Den er let drikke. Ja. Ja. Men skål. Og Tony, vi må heller lige sige igen, at bestil varer hos E-Gastro og få en halv liter juleøl med, uden beregning, så vi prøver smagen. Så skål. Skål. Glædelig jul. Glædelig jul. Glædelig jul.